dejlig dag. Læg dig. Vi fanger fisk. Yes! Faster cast! Yes! Faster cast! Det er ikke så store. Ah, lige omkring målet. Så, sæt dig. Sæt dig. Jeg så godt lige lokalt, at den sprang op af vandet. Ja. Sådan der. Jeg har målbånd med sådan noget. Nej. Og det var sådan et kutlingefarve. Ja, det der kobber, ja. Jeg snakkede om det. Lige præcis. Først gæst. Det er en fed følelse, ikke? Ja. Ja, men det var det, vi havde. Som jeg sagde, ja. Der var fisker. Lige men de var ikke lige hugget lige før, altså. Ja, du var, altså. Du var lige lavet, men jeg... Ja, så hvor blev ørerne? Jeg prøvede at se ham i gang. Ja. Jamen, altså, gerne have det der. Men han er helt... Altså, jeg kan godt sige, når han tænkte... Havrede hoveder. Nam. Det er faktisk, han er helt vild med det, altså. Der er mange hunde, der kan lide fiskehoveder. Ja. Han er... Også fordi de spiser gælderne. Ja. Ja, jeg piller gælderne som regel ud, ikke? Ja. For det ikke skal blive dårligt på vejen, ikke? Ja. Så fryser jeg ham ned til ham der, når det er, ikke? Ja. Så han plejer for havret, nu er han helt pjattet, fordi nu er jeg smidt en fisk ud, nu har han set den jo. Hvor fanden? Det skulle jeg have spist, den der. Jo, tak. Fanger en mere.
samme størrelse som bilen. Okay. En lille løbetur. Tak for det. Fedt. Ja, jeg har her. Jeg har også lige her. Åh, oh, super. Og det er jeg så rodet efter, før jeg kunne finde. Ja. Og lige hurtigt tage et billede af den. Ja. Et, mand. Lige med den igen. Den er flot. Ja, ja, de er blanke. Ja, sådan. For helt igen. Ah, det skal ikke der. Du skal ikke ud og svømme efter den der. Han kan ikke forstå, at du bare smider dem ud, jo, eller? Altså. Han vil gerne have den til. Ja, det vil han. Ja, det, hva? Ah. Ryger de bare ud alle sammen, hva? Ah. De smager altså godt, de der havrehoveder der, altså.